Hej, mit navn er Michael Risa, og jeg har Carlsberg Risa. I den her video der vil jeg lige fortælle lidt om vores Volkswagen Golf GTE fra oktober måned 2015. Kun kører knap 31.000 og rigtig godt udstyr. Prøv at følge med her. Der er tale om Volkswagen Golf fra oktober måned 2015. Super, super flot farve i limestone grey. Sådan en grålig med lidt brunligt skær, eller hvad skal man sige. Den er virkelig flot, den farve. Og står også godt med de lidt mørkere ruder af det. Når du blæser den pelikan, det må vi tage med. Det første vi lige ser her, det er den blå streg, der går igen i alle GTE'erne. Det er for at symbolisere, at det er en GTE, vi har med at gøre her med el at gøre. Og herover der kan vi se det hybriden, der står der. Logo har vi også, og det har også fået blåt skær nu. Herinde sidder vi sådan, vi kan lade. Der er strømstik med til 230 watt. Bilen er med LED-lygter, hvilket jeg selvfølgelig kan se hernede. Kan vi altid kende på her. Man kører lige den mund der. Havde det været ren el, så havde den kørt hele vejen over. Så er den født med 17 tommer Rio del Sinalfe. De er her. Man kan se, at den er født med fra fabrikken. I og med, at der er de blå kaliber på. Bilen har lige et lille brugsbord her. Det er til at overkomme. Ja, den er sgu flot, den farve til. Det er den. Der er parkeringssensor på den. Der. Der er mørktone ruder. Så er der noget, der ikke er ret mange af dem, der har. Den er svingbar træk. Vi var lige op der i håndtaget, så kommer trækket ned. Og så der igen. Med 13 polystik. Sådan en her må tage 1500 kilo. Vi prøver lige at springe ind i bilen. Har lige et lille brugsbord her, skal vi lige have med, lige der, og lige der, og der, og lige inden vi hopper helt ind, så tager vi lige højre forfælge også, der har den nemlig også lige lidt. Skal vi se, om vi kan finde det? Jo, det kunne vi, det er lige der. Udover det, så er der altså ikke noget udover almindelig slitage på den. Hvilket også må siges at være i småtingsafdelingen. Inden I har den det klassiske interiør, som hører sig til. Clarkstone. Clarkstone. Sådan der. Vi skruer lige ned. Og her kan vi se, at den har kørt knap 31.000. Adaptiv fartpilot. Går vi lige menuen igennem her, den trykker du her. Så kan vi lige se, at vi kan se radio, vi kan se telefon. Status på bilen. Hybrid, det er det, den er sat til nu. Laptegn, det er, hvis du er ude og lave noget nærværk, for at se, hvor hurtigt du kører en omgang på. Køredata. Assistenter, det er den, jeg altid synes er spændende at gå ind i, så vi trykker OK her. Der kan man se afstanden i den adaptive farpilot. Den er med front assist standard, den her. Der. Her betjener vi farpiloten. Vi har paddle shift. Hold også der. Den er med det store anlæg. Det skal bruge. Med den store skærm. Den er med navigation. Den har Apple CarPlay. Almindelig radio. Se om vi kan få den til at røre her. Det kunne vi ikke, det er fordi der er ren FM. 2.000 klimaanlæg. USB-lader hernede. Trylleknappen. Det er i hvert fald det, min kone kalder den. Når du trykker på den, så får bilen 204 heste. Nu bliver den lidt bandite, den ændrer lyd. Soundboosteren lige hjælper med at få den til at lyde mere aggressiv. E-mode. Det er fordi bilen starter op i el hver gang, så kan vi sige, at jeg vil gerne have en i hybrid, så den er intelligent. Den selv går over og siger, hvornår den skal køre el og hvornår den skal køre brændstof, for at få mest muligt ud af opladningen af tanken. Og battery charge, det vil sige, at vi kan lade den op ved hjælp af motoren. Der er ambiente lys i den, det vil sige, at der er blåt lys herinde. Det er svært at se nu på grund af vind og vejr. Alt i alt, super fin bil det her, det må man sige. Kører rigtig godt. Vi har akkurat lige hentet den. Den har fået lavet service op ved Folkevogn Jørgen, og det er det store service, den har fået lavet. Så den er altså fedt for fight, den her. Leder du efter en fin hybrid, der ikke har kørt ret meget, så er det her altså rigtig, rigtig godt valg. Er det lige bilen for dig, så tøv ikke tage fat. Vi er fangen. På 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.